Hej Salim. Nå, nu skal du se her. Her ser du bagsiden af dit ur. Jeg har kigget lidt på det, og jeg har fundet ud af, hvad der er galt. Jeg skal lige finde ud af, hvordan vi fikser det. Men før jeg begynder at skille det ad, skal vi lige snakke sammen. Det tænker jeg, vi kunne gøre i morgen mandag på arbejde. Men jeg vil bare lige vise dig det her, fordi du kan se, det her hjul her, det tandhjul her, det er sekunderne. Og det her over, det er den, der tæller minutter. Og de er forbundet her via den her, så hver den kører en omgang, så klikker den her over, og så sætter sådan en lille fjeder her, som sørger for, at den springer det her 1 minut ad gangen. Og så hvis man starter stopuret, så læg mærke til, så slipper den bremse, der sidder her, og så bliver det her tandhjul her forbundet med sekundtandhjulet på sådan der, bum. Så kører den, og så der, og så skifter den lige over, tæller den 1 minut. Nå. Og der er sådan set, der er 2 problemer med dit stopur. Du kan måske se, eller din kronograf her, du kan se, at den kører lidt i ryg, altså sekundviseren. Det kan du også se på den om på, altså sekundviseren på forsiden af uret, den du kigger på. Det er jeg ret sikker på har noget at gøre med, at det der tandhjul er smurt, og det burde det ikke være. Det kan også være andre sager. Jeg har kigget lidt på justering, der er noget med afstanden her mellem de her 2 tandhjul og de her 2. Men det ser umiddelbart ud, som det burde være. Den der, den skal næsten være indgreb, den der skal kun være i halv indgreb. Det passer meget godt. Nå, men den store problem med nulstilling er på grund af din hammer, som er den arm, der sidder her. Du kan se, der er ligesom en hammer eller en flade der og der. Og hvis jeg nu stopper stopuret igen, og så hvis jeg trykker på nulstil, så prøv at lægge mærke til, så knalder hammeren her ned og rammer sådan en cam, en knast her, som drejer tandhjulet på plads. Og det der problemet er, at det er sådan et gammelt ur. Normalt er der sådan en justeringsfunktion, men det her det er et stykke metal, så det hele skal passe perfekt. Og du kan se, hvis jeg skubber en lille smule til, skal jeg ligesom ikke ramme her, til det her tandhjul til, så bliver det skubbet tilbage på plads. Ja, nu forstyrrer den der lille klik derovre lidt, men i princippet så vil den gerne skubbe den tilbage, og det er fordi hammeren her står med en fjederkraft. Du kan se, der sidder en forholdsvis stor fjeder der. Den her kører herover og skubber hammeren i den der retning ned mod den her knast, som så holder den på plads. Men det gør den her over ikke. Og det er den, der er altså på, så kan du se her, den kan bevæge sig. Først der begynder den at skubbe til hammeren, kan du se, og så kan jeg køre hele vejen herover, så der skubber den igen. Så der er en tolerancefejl her, hvilket undrer mig lidt, hvordan fanden den er kommet. Men hvis man tager og kigger, hvis vi lige prøver at starte stopuret igen, sådan her. Lige tager den her væk og kigger ind fra siden. Derinde, skal jeg se, om jeg kan holde den samtidig med højkant. Det derinde, det blanke, du kan se der, det er knasten. Skal jeg lige ned til den. Pege på den derinde. Det er den knast der kører rundt. Og jeg ved ikke, om man kan se det her lys, eller her på telefonen. Men der er ligesom noget snask på den derinde. Jeg ved ikke lige, hvad den har været udsat for. Jeg kunne forestille mig, at det er den, det er galt med. Først, før jeg ligesom kiggede på det her, tænkte jeg, at det måske var hammeren, der var noget galt med. Dem kan man få på eBay, brugt. Jeg har ikke lige tjekket med fourth wheel, altså sekundhjulet her, om det kan være den. Men jeg tænker, at jeg lige ringer til en urmagerven i morgen, og vi skal lige snakke sammen. Han vil sikkert spørge mig, hvordan det der hjul ser ud, så jeg vil gerne skælde uret lidt mere på den her kokbro her af, så jeg kan få hjulet ud, og det kræver også, at jeg lige tager forsiden af og piller viserne af, men det er sådan rimelig straightforward. Altså her om piller dine time, minutter, sekundviserne af. Men det burde ikke være, det er ikke noget problem. Men lad os lige snakke om det i morgen. Det kan være, at vi lige kan stikke hovederne sammen. Super. Hej.